forskellige måder at trække fra på. Her der arbejder vi med at fylde op, altså finde forskel. Vi har 729 minus 345. Og nu gør jeg faktisk lidt det modsatte, for jeg vil se, hvor langt er der fra 345 op til de 729. Og jeg tager lidt af gangen, altså jeg fylder så lidt op af gangen, som jeg nu lige kan overskue. Fra 345 op til 350, der er der 5. Fra 350 op til 400, der ved jeg, der er der 50. Jeg skal hele vejen op til 729. Så tager jeg fra 400 op til 700, der er der 300. Nu har jeg ikke lang vej igen, fordi jeg skal fra de 700 op til de 729, og der var der 29. Se, nu har vi fundet ud af, hvor langt der var fra 345 op til 729. Vi har fundet forskellen, og forskellen ligger herovre. De tal bliver vi nødt til at lægge sammen, for vi finder ud af, hvad giver det egentlig det her. Og I kan lægge sammen på lige den måde, I har lyst til. Jeg lægger det bare sammen i hovedet og siger, 300 plus 50, det er 350. Plus de 29, det er 379. Plus de 5, det er 384. Så her, der løser vi faktisk et minusstykke ved hjælp af plus. Altså, vi hele tiden finder forskellen. Og den her metode kan være rigtig god for nogen, hvis man synes, det der minus, hvor man trækker fra, kan være svært.